Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg en makeup tutorial til jer. Det er en tutorial jeg længe gerne ville have lavet, men jeg har sådan eksperimenteret lidt på hvordan jeg ville have den og hvordan jeg bedst kunne lide den. Og det her det er hvad jeg er kommet op med, som jeg synes det giver det bedste resultat. I det her smoke eye, der har jeg gået ud fra den sølv og så proppet noget sort i min globelilje og det ydre V. Det her smoke eye, det er bare sådan det traditionelle sølv-sorte look. Det er et look, jeg gerne ville have op i meget lang tid, men jeg vidste ikke rigtig, hvordan jeg skulle gøre det. Jeg er kommet op med det her look, og jeg er faktisk rigtig glad for resultatet. Angående mine læber og kontur og det hele, så synes jeg godt, at det er godt på at sige lidt mere pang, fordi det er meget sort og... Ja. Min læber, der har jeg taget den her friske koralfarve, hvilket jeg er super vild med. Min kontur, den har jeg lavet lidt mere heftig, end jeg plejer. Og så en blush, der matcher lidt mine læber, så jeg synes, det hang meget godt sammen. Så hvis du vil se, hvordan jeg lige er kommet frem til det her, så synes jeg bare, du skulle blive ved med at se med. Jeg håber, du kunne lide den. Jeg håber, du kunne lide mit look, og du fandt det lidt nemt at lave, for jeg synes faktisk ikke, det er særlig svært at lave det her look. Du kan selvfølgelig bruge hvilken som helst hvid farve, du kan bruge hvilken som helst sort farve, som du nu har. Det her det er bare lige, hvad jeg har med at gøre med, så jeg håber virkelig, du kunne lide den alligevel. Hvis du kunne lide den, så husk at give det et like. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig, og så må du have det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video.